Hej, jeg hedder Morten. Jeg er 25 år og bor i Værløse. Jeg går meget op i udseende. Jeg elsker at lave mad. Især hvis der var en lækker dame, jeg kunne dele det med. Jeg elsker at se de unge møder og drikke en god kop kaffe til. Jeg styrketræner også meget for at holde min gode form. Til dagligt styrer jeg regnskabet for Danske Fragtmænd. Jeg spiller fodbold, uanset vejret. Så piger, hvis det var noget for jer, så er det mig, I skal på date med.